afsted igen. Hej, jeg hedder Marie. Jeg er 13 år gammel, og jeg er bange for at tage motionsløbet i år, da jeg føler, at jeg er for tyk. Hvilke ting tør du ikke at gøre, på grund af, at du føler, at du er anderledes? Skriv det ned i kommentarerne. Jeg har altid følt, at jeg har været større end de andre fra min klasse, på grund af den måde, jeg ser ud på. Jeg har virkelig ikke lyst til at tage med på motionsløbet i dag, fordi jeg er bange for, hvad folk vil tænke om mig og tale dårligt om mig. Det, der skal ske i dag, det er, at vi tager en bus 9 km væk fra skolen, og så har de lavet en rute, hvor vi skal gå eller løbe. Det værste, der kan ske i dag, det er nok, at folk vil grine af mig. Jeg har overvejet at melde mig syg i dag, fordi jeg vil virkelig ikke. Fordi jeg er virkelig bange for, hvordan folk vil tænke over min tid, og hvordan jeg løber eller går. Jeg er også bange for, at folk de vil grine af mig over det, jeg gør, og jeg ikke er god nok. Og det er lidt det, der holder mig tilbage. Kan bussen ikke tage sig med? Når løbet skal til at starte, så tænker jeg, at jeg godt kan det her, og jeg skal bare tænke positivt, og jeg bare skal gøre mit bedste. Mathilde, pas på, at du glæser væk. Helt lå noget. Det er altså godt at føles med en god veninde, fordi så kan vi altid snakke sammen og lidt glemme det hele og tænke positivt. Ja, tak. Også mig. Vi er ikke engang nået halvvejs endnu. Nej, jeg har det så rart. Det er så langt væk. Ja. Når jeg går, så er jeg bange for, at folk de tænker, at jeg er dårlig, og jeg ikke gør en indsats, og jeg vil altid være den sidste. Jeg har altid set på de andre og bare tænkt, hvorfor kunne jeg ikke være sådan? Det har nok virkelig slået mig hårdt, da jeg fik at vide, at jeg ikke var som andre, da jeg var lille. Jeg var meget større end andre. Jeg har tænkt meget over i går og i dag, at jeg kan godt det her, og jeg har venner, der støtter mig, og jeg vil ikke svigte dem. Jeg vil heller ikke svigte mig selv, og jeg vil overvinde den frygt, jeg har, og bare gøre det. Mine fødder, jeg har det, som om de er i hvert fald sammen. Hvorfor gik vi bare hele vejen op? Hvorfor er der folk, der går videre dernede? Jeg er virkelig træt, når jeg ligger der, og jeg vil bare gerne give op, men det gør jeg ikke. Op! Okay. 4 kilometer! Kom så, piger. Prøv at gætte, hvor langt vi allerede er gået. 4 kilometer. Mangler kun 5. Jeg starter på julemærke hjemme på grund af nok min vægt. Og på grund af det, jeg er blevet mobbet. Og det virkelig tager hårdt på min selvtillid. Jeg håber, det bliver sådan, jeg får nye venner, og jeg kan bygge en bedre selvtillid op til mig selv, og måske tabe mig lidt. Ej. Ej. Jeg står igen. Det fedeste på turen, det er helt sikkert naturen og gå og snakke med mine venner. Mens jeg går rundt, så tænker jeg meget over, om min tid kommer til at blive godt, men jeg glemmer hurtigt tankerne, da jeg får snakket godt med min ven. Min fødder i hvert fald af. Da jeg ser skolen, så bliver jeg bare glad, at jeg gjorde det endelig, og jeg kunne godt. Jeg havde frygtet virkelig meget, at der var nogen, der ville grine af mig eller gøre grin med mig, men det var der slet ikke, så der var ingen grund til al den nervøsitet. Jeg kom ikke sidst, der var andre efter mig, men det er lige meget, man kommer først eller sidst, bare man har gjort sit bedste. Min tid, den blev 2 timer og 7 minutter, og den er jeg rigtig tilfreds med. Det føles rigtig godt. Hvis du skal til motionsløb, og du er rigtig nervøs, så snak med en, eller når du er ude på turen, så gå med en ven, og ikke tænk så meget over det, og ikke give op, for du kan godt. Hvis du kunne tænke dig at se mere ultraægte, så klik lige her.